Er klar til, at jeg vinder? What the fuck? Har man kun et skud, eller hvad? Ja. Oh my god, kun Har du aldrig spillet det? Hvordan kan det der lade sig gøre? Okay, okay, det er... Okay, man kan ikke dø af et knife. Det kan jeg godt se nu. Om der er. Hvad sker der for det? Wow, jeg har aldrig nogensinde oplevet så meget lag ind. Nej, det er ikke. Ja. Michael, kan du ikke bare sætte den download der på pause, mand? Jamen, kan du ikke bare... Men... Hvordan kan du det der? Nej. Okay, jeg er død for evigt. Det er fordi, du knifede 3 gange. Nej! Ej, prøv lige at kigge, gå der. Jeg flytter mig der. Nej, man har 3 skud, hvis du knifer 3 gange. Og du forstår. Hey. Okay, free fall nu. Og det er sniper, ikke? Ja, okay, vi skal lige... Okay, jeg skal lige lave en class. Det skal bare være en chok nu. Ej, det skal jeg ikke. Den der. Will I? Ej, jeg bruger ikke shotgun. Jeg bruger submachine gun. Men vi kan godt lave shotgun. Og du forstår. Og jeg har bare fået den sang på hovedet. Og du forstår. Ej, det kunne også være fedt. Skal vi ikke gå ind i multiplayer også, og så bare gå ind, og så bare være shotgun nu? Ja. Men... Nej, bare lige tage en free fall. Bare en free fall. Ja. Altså, de gør den, fordi jeg er med. Ja. Okay. Free fall.